Velkommen til Møbler. Jeg hedder Jesper, og jeg er møbelhandler i Horsens. Vi skal i dag se på Balance Plus lænestole fra Nordic EasyChair. Stolene er produceret i Danmark af Nordic EasyChair, som har 35 års erfaring i at producere kvalitetsmøbler. De udvælger de bedste materialer til stolene, blandt andet formstøbt koldskum, som bruges i både sæde og ryg. Læderet er udvalgt fra en af verdens største producenter og kommer fra Italien. Balance Plus er en serie lænestole i meget høj kvalitet. Komforten er enestående og fleksibiliteten helt i top. Når du skal vælge lænestole, er der flere ting, du skal tage højde for at få det rigtige valg. Du skal føle dig tilpas i den rigtige model og i den rigtige størrelse. De fleste modeller fås i small, medium eller large og i flere forskellige højder. Vælg din størrelse med omhu. Den rigtige størrelse er helt afgørende for din komfort. Med et let tryk på håndtaget læner man ryggen tilbage i nøjagtig den stilling, man gerne vil sidde i. Bemærk, at sædet ikke bevæger sig, når du læner dig tilbage. Det er rigtig godt for din ryg, fordi der ikke skabes et hul ved lænden. Du bevarer lændestøtten, når du hviler dig. Det betyder også, at du altid har god støtte under dine lår og kan nå jorden, uanset hvordan du sidder. Og det er ikke nødvendigt at flytte fodskammen frem og tilbage, fordi der altid er plads til dine ben imellem sæde og skammel. Du kan altid let komme op af stolen og ned og sidde igen. Alle modeller har nakkepude, der kan vippes frem og tilbage, og flere af modellerne har også nakkepude, der kan justeres i højden. De mange modeller gør, at du kan finde en stol, der passer netop til dit behov, så du kan finde en stol med den helt rigtige sædestilling. Er du til en handskeblød komfort, eller er du mere til et stramt design og udtryk? Valget er helt dit. Du kan vælge mellem træsokler i 10 farver, og du kan vælge mellem stålsokkel i sort, hvid, krom og bustet stål. Sidst men ikke mindst kan du vælge stolene i både stof og i læder i mange forskellige farver og mange forskellige kvaliteter. Og selvfølgelig findes der også sofaer, der passer til stolene. Stolene er udviklet i de bedste materialer, testet langt ud over grænsen for normal daglig brug. Fordi du stiller store krav til gode møbler, er der en udvidet garanti på 10 år på alle bærende dele. Jeg anbefaler gerne Balance Plus, fordi du fortjener at sidde godt.